Vi står lige midt i vores nye store økologiske værkstedsareal her med frugt og bær. Et af de første forsøg, vi plantede her, det plantede vi i december sidste år, 2009. Og det er et forsøg med 11 forskellige æblesorter, og hvor vi prøver noget nyt, som ikke er prøvet i Danmark eller ret mange steder i udlandet endnu. Det er sådan, at i økologisk æbleavl er det tilladt at sprøjte med svovl imod svampesygdommen æbleskurv. Så avlerne kører hver gang, der skal sprøjtes, så kører de med traktor op og ned langs med rækkerne. Og det handler meget om, at man skal have den rigtige timing på det, så man kan få den bedste bekæmpelse af sygdommen. Det vi har gjort her, det er, at vi prøver noget helt nyt. I stedet for at køre med traktor, så har vi simpelthen sat nogle sprinklere op og lavet et system, så sprøjtevæsken kommer fra en tank og kører ud igennem de her slanger og kører op til sprinkleren, og så bliver det simpelthen brust ud over. Ved at have det på den måde, så kan man lave den allerbedste timing, det vil sige, at man starter systemet, og efter 2 minutter, så er der sprøjtet færdigt. Man bruger ikke arbejdstid på det, man bruger ikke traktordiesel, og man kører heller ikke og trykker jorden i plantagen. Så det er første år, vi prøver det. Vi prøver det så i alle de 11 forskellige sorter, fordi der er forskellig følsomhed over for svampesygdommen æbleskurv. Og så sammenligner vi det også både med usprøjtede parceller og en almindelig traktorsprøjtning.